Mit navn er Astrid Krag. Jeg er sektionsleder og seniorprojektleder i afdelingen for termisk energiproduktion her i Aarhus og Aalborg. I vores afdeling arbejder vi med biomassefyrede fjernvarmeværker, kraftvarmeværker og kraftværker både i Danmark og internationalt. Når vi taler biomassefyret fjernvarme i Danmark, så er der mange bevæggrunde til, hvorfor vores kunder ønsker at opføre biomassefyret værker, enten fyret med halm eller flis. Enten er det i forbindelse med udvidelser af fjernvarmeområder, hvor der er behov for en øget produktionskapacitet, og i mange andre tilfælde er der tale om en konvertering fra fossile brændsler til CO2-neutrale brændsler. Når vi skal i gang med at opføre et biomassefyret værk, så er der en planlægningsproces, man skal igennem for overhovedet at få lov til det. Igennem de senere år har vi arbejdet med rigtig mange projekter med biomassebaseret fjernvarmeproduktion. I Hammel, på Hammel Fjernvarmeværk, som oprindeligt er et affaldsforbrændingsanlæg, der har man igennem de senere år udvidet fjernvarmebehovet ved både at få nye forsyningsområder, men også at fusionere med nogle naboområder. Og derfor har man fået et øget behov for varmeproduktion. Derfor har det været oplagt for Hammel Fjernvarme at etablere en ny fjernvarmekedel. Man har valgt at lave en 12 megawatt flisfyret fjernvarmekedel, som er integreret med det bestående fjernvarmeværk i byen. Hammel Fjernvarme er et forbrugerejet fjernvarmeselskab. Vi leverer fjernvarme til 4.000 husstande, og vi har et distributionsnet på ca. 150 km fjernvarmeledning. Vi opvarmer et areal på ca. 900.000 kvadratmeter. Når så vi er igennem planlægningsprocessen, så starter vi altid med at have en dialog med vores kunde om, hvilke brændsler er i spil, hvordan skal anlægget udlægges, hvad skal størrelsen af anlægget være, og hvad er vigtigt for kunden i forhold til samdrift med øvrige produktionsanlæg og levering ind på fjernvarmenettet osv. Vi producerer hovedparten af varme på affald, og den øvrige varme producerer vi på flis, og en lille smule på olie eller gas. Når vi så er kommet så langt, så går vi altid i projekteringsmode. Når vi skal lave et biomassefyret værk, så er der nogle gange tale om, at det skal integreres med et bestående værk, hvor det er vigtigt, at faciliteterne, altså dagligdagen for medarbejderne, er god. Det skal være komfortabelt at komme fra den ene del af bygningen til den anden. Det skal være komfortabelt at komme rundt på produktionsanlægget. Så de der indledende øvelser fylder ofte rigtig meget i starten. Inden for de sidste år har vi øget varmeafsætningen med 100%. Derfor har vi skulle bygge en ny flisovn. Og der har vi tilkaldt en rådgiver, og det var COVID. Og de har stået for hele projektet. I projektet i Hammel, der har COVID forestået hele projekteringen af både maskinanlæg og bygningsanlæg. Vi har haft opfølgning i udførselsfasen, og vi har haft hele byggepladsledelse og sikkerhedsledelse. Mange gange så har vi COVID både projektering af maskinanlæg, altså hele kedelanlæg, fjernvarmedelen med, og rigtig mange gange har vi også projektering af bygningsanlægget med, hvor det nogle gange handler om at få lavet en pæn indpakning af maskinanlægget, og andre gange er det større byggeprojekter, hvor der er en arkitekt indover. Vi ved godt, hvad vi vil have, og det har vi fået COVID til at hjælpe os med, og det har de gjort, så vi i dag står med en kapacitetsudvidelse på 100%. Vi har haft en fantastisk dialog. Det er også
ingeniører, jeg har kendt igennem mange år, og derfor så har vi en gensidig forståelse for projektet.